Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg vil fortælle dig denne sko fra Rode. Her vil vi fatte i en rigtig god hjemmesko, lavet i det her smarte camouflagefarve her. Har man en dreng med en lidt smallere fod, sidder den her super godt. Den er nem at komme i, og så kan man lukke den rigtig godt til. Selvfølgelig kan børn med en almindelig fod og lidt bredere også bruge den, men her er katten altså lukket godt til, hvis man har en smal fod. Fast halekappe, gummisåler nedunder, og der er simpelthen huller i sålen, så man kan ånde ud igennem. Super blød og fleksibel. Hjemmeskoen her er lavet i bomuld. Har du lyst til at vide mere om skoen, så spørg mig eller kig forbi.